danskerne er mere og mere bekymrede for konflikten i Syrien. Og det forstår man jo godt, når man tænker på, hvor meget tid de egentlig har brugt på at sætte sig ind i den. Eller hvad? Hvad tror I, denne mand laver til daglig? Jeg tror, han laver politik. Hvilket parti tror du, han tilhører? Det ved jeg overhovedet ikke. Dansk Folkeparti. Ja, det er sgu da Pias ven. Hvad siger du? Læge. Læge? Ja. Hvad får dig til at tro, han er læge? Han forsøger at lytte på sine patienter. Men det ved jeg ikke. Noget, hvor han er ude at sælge noget, måske. Han er skuespiller. Skuespiller? Ja. Hvilke nogle film, typisk? Jamen, det er de danske. Såsom De Røde Heste? Nej. Blinkende Lygter? Ja, det var bedre. Ja, han har, der er lidt charme. Det kan man godt se på øjnene og øjenlåget og sådan. Jo. Sådan lidt charmerende type? Ja, der er lidt charmerende type. Må vi få at vide, hvad han laver i virkeligheden? Ja. Han er diktator. Ja, det kunne vi da have sagt dig selv. Han ligner sådan en fra... Ja, selvfølgelig. Det er Saddam Hussein. Så synes du, nogen burde gå ind og stoppe Gaddafi i Syrien? Ja, det synes jeg. Helt klart. Er I bange for, at Danmarks bacon-eksport bliver berørt af et eventuelt indgreb fra Danmark? Jeg ved det ikke. Altså, det er da ærgerligt, hvis der er et andet land, der skal gå ind og påvirke, om vi har gang i vores bacon-produktion. Hvem holder du med i Syrien? Gaddafi eller Mubarak? Igen, jeg har ikke sat mig ordentligt ind i det, men sådan som det bliver... Ja. Sendt ud, så ikke Gaddafi. Det vil jeg da sige klart. Som i Mubarak? Ja. Har du hørt om de kemiske angreb, der har været mod Narnia? Mod Narnia? Ja, hovedstaden i Syrien. Nå, ja. Er du bekymret for, om der skal komme flere kemiske angreb mod Narnia? Ja, altså det er i høj grad. Ja. Absolut. Hvilket kontinent tror I Syrien ligger på? Vi er nede i Østen et eller andet sted. Østeuropa. Ja. Det ligger i Sydamerika. Det er der nede, hvor det er i Europa. Er det Europa? Nej, det er ikke i Europa. Det ved jeg ikke. Danskerne ved overraskende meget om Syrien. Faktisk er det kun fantasien, der sætter grænser. Christoffer Eriksen, Danmarks Radio.